rundt på bordet her. Ja, meget sikkert tykt på rød bal igen. Og se, hvordan han har afleveret gul bal. Det er helt med vilje, at han går så tyndt på, at det passer med, at gul bal lægger sig fornuftigt. Det er jo det konstruktive spil. Forsøger at give sig selv gode oplæg hele tiden. Men det lykkes måske ikke helt. Spiller måske en forbande her. Banden inden. Ja, det gør han. Undgår fin kontra. Meget sikkert. Brian får virkelig vist den klassespiller han er. Og har i løbet af bare 2 indgange bragt sig foran med 6-0. Det ser virkelig sjovt ud for Allan Lys her. Flade kvart. Men samme fejl, som vi har set Allan Lys lave et par gange, kommer til at give den lidt for meget. Bliver lige lidt for lang. Men det viser også, at til synligheden de her nemme kvarter, flade kvarter nede i bunden af billiardet, det er vanskelige sager. Skal rammes usandsynligt godt. En kvart for hvid bal. Også ved at blive for lang. Og det var faktisk lidt heldigt for Allan, at han får kontra her, efter han har scoret. For han er ved at give sig selv et rigtig dårligt oplæg. Men det har han jo ikke brug for lige i øjeblikket. Flad kvart. Ser lidt lang ud. Det må ikke brændes. Men det er selvfølgelig nemt at sige, at det ikke må brændes. Men det er jo så selvfølgelig i forhold til Brian Zola, som er så tungt på bordene. Fordi selvom der ligger en oplagt bal, det er altså... Det er sådan i trebander, at det er så vanskeligt, så der sker svipser ind imellem. Hvis jeg har et voldsomt trækstød. Og fuldstændig kontrolleret. Undgår kontra. Og det er igen typisk Brian Zola med stort, kraftfuldt stød under stor kontrol. Hvor det er masser hvor fint han rammer her. Meget, meget tyndt. Vi så lige her før, at han havde et stort kraftfuldt stød med voldsomt træk. Og her ser vi så et fint tyndt snit med meget tempereret tempo. Det viser de der 2 yderpunkter, der er i trebande Carambole. Fra meget fint kontrolleret til stor kraft og effekt. Og det ser vi så, Brian vinker afværgende, fordi han følte simpelthen, det var så dårligt ramt, at han kom for tyk på simpelthen.
at den burde ikke have givet point, men det gør den nu alligevel. Den kommer meget tyndt her. Som regel rammer Brian jo rimelig tykt på den sidste bal. Han forsøger at tvinge sin bal langt, helt ned i hjørnet. Men den bliver ikke lang nok. Se, er næsten helt nede i hjørnet, men han skulle lige have været en halv til en hel centimeter længere nede. Ja, vanskeligt oplæg her til Allan. Flade kvart på langs af bordet. Og så ned og finde hvide ball her. Det lykkes ikke. Vanskeligt oplæg til Brian. Vi går på venstre side af gul. Og så i kort bande helt inde i hjørnet. Så banden slår sig. Og så tilbage til den lange bande. Så helt ind. Han kommer på forkert bande. Kom lidt for tykt på gul ball. Han ville have ramt den kort bande, som sagt. Vende, og så falde af fra lang bande. Ja, jeg forsøgte at spille på tværs her, men i stedet for lang bande får han fat i kort bande, kommer lidt for tyndt på ballen. Meget fint snit her. Brian står fuldstændig i vejen, så vi kan ikke se ret meget af det stød der. Lad os se, om det er bedre i gentagelsen. Meget fint snit her. Kontrollere vinklen ved at bestemme sig for, hvor højt eller dybt han støder i stødballen. På den måde så kontrollerer han simpelthen den vinkel, som stødballen kører rundt i. Også et rigtig, rigtig flot point her. Jeg prøver at mærke til hans problem er, at han skal passe på gul ball, jo, ikke? At den ikke laver problemer. Til gengæld kunne han overhovedet ikke spille på oplæg. Men foran 11-1, det ser meget, meget overbevisende ud. Det så måske mindre overbevisende ud, men det var simpelthen, kommer bare en lille smule for tykt på rød ball, og det er typisk ved de her store stød, et voldsomt trækstød, at det er svært at ramme meget præcist, når man samtidig skal give så meget kraft.
Og der kom Brian simpelthen for tykt på. For en gang skyld et rimelig godt oplæg til Allan Lys. Men det er jo i princippet for dårligt kontrolleret af Allan her, at han ikke får sørge for at undgå den kontra her med rød valg. Men det er jo klart, at han er jo nok ikke i sit livs bedste humør lige i øjeblikket bagud. 0-2 i sæt og 1-11 i point. Så kan der jo nemt snige sig en fejl ind. Og helt modsat Brian. Det er jo næsten trylleri det her. Se hvordan han finder de rigtige vinkler her. Og det var måske ikke specielt super vanskeligt at designe, men på grund af at den røde ball lå så langt nede af bordet, så var det virkelig, virkelig flot kontrolleret af Brian. Ja, skal så falde ud fra lang bande, og det gør han. Brian er fuldstændig flyvende her. Spiller med over 2 i gennemsnit. Det er helt vildt. Det er helt vildt. 13 point i 6 indgange. Ja, jeg vil gerne køre rundt her fra rød ball, men skal passe på kontra. Det gjorde han ikke. Det gik for stærkt. Skulle have lidt tyndere på rød ball. Måske en lille smule faktisk sjuske spillet af Brian, men det er jo fuldt forståeligt. Han har en kolossal føring, så på den måde behøver han jo ikke at være super bange for Allan Lys. Ikke fordi Allan kan faktisk godt lave en serie på 14. Det er bare ikke specielt sandsynligt. Men det kan de her spillere. Der var der for eksempel et point her. Men der mangler stadigvæk rigtig mange. Det er faktisk rigtig, rigtig godt spillet af Allan her. Flot point. Fordi de der flade karter er meget vanskelige. Ja, forsøger at finde en rød ball her. Svært, den lå for langt væk fra hjørnet simpelthen. Det er svært at finde den præcis der, sådan midt på lang bande. Ja, Brian mangler 2 point, men der kan han ikke køre rundt. Han spiller på tværs, går ned i bunden, tyndt på, og så frem og tilbage som en harmonika. Og den gav point. Rigtig, rigtig flot point, som Brian får vist os her. Og se, så ved hjælp af det skævt, han havde i bunden. Træfeffekt, så flader ballen ud. Og zigzagger meget præcist hen til gul ball. Matchball. Ja, ville have haft fat i den lange bande. Men det fik han ikke.
men får 14 point i 7 indgange. Det er helt vildt. God ball til Allan her. Og som vi har set flere gange, spiller helt bevidst bagfra. Det giver sig selv en rigtig, rigtig god mulighed for at fortsætte pointhøsten. Ja, en kvart. Og den her gang lavede han den. Dem har Allan altså brændt et par stykker af. Ikke for at give det skylden for, at han taber, for det har Zola taget i sin egen hånd ved at spille med så højt gennemsnit. Det er svært at følge med til. Ja, spiller på langs af bordet. Det er faktisk rigtig, rigtig pænt spillet. Utroligt flot spillet faktisk af Allan her. Og spille tilsyneladende nemt rundt, men den skulle strækkes meget, meget langt. Og præcis selvfølgelig. Kan køre rundt her. Og så tilstrækkeligt kort til han skulle falde ud på rød bal, men det lykkedes ikke. Og hvad værre er, han kommer til at lægge Brian rigtig, rigtig godt op. Se for kontra her. For ikke sørget for, at rød er ordentligt af vejen. Og igen en rigtig god matchball her til Brian. Og den laver han også. Så i flotte 8 indgange lukker Brian. Zola han spiller samlet set med 1,666. Sjovt nok det samme som vi så fra starten. Og Allan Lys noget mindre snit med 0,840. Men man kan sige, at Brian Zola har klart meldt sig ind i kampen om det danske mesterskab.